Denne øvelse vil vise, hvordan man installerer Elmer Systems Single User. Her har jeg downloadet filen op fra internettet, Elmer Systems Single User Setup, og blot lagt den ud på mit skrivebord. For at installere dobbeltklikker jeg på det, og trykker på kør. Herefter så går installationsfilen i gang, og jeg beder den om at gå videre på dansk. Herinde der har vi en velkomstbesked, og jeg trykker på næste. Jeg vil herefter læse licensaftalen igennem, og trykker på næste. Herefter så spørger installationsfilen, hvorhenne at programmet skal installeres, og jeg vælger bare blot at trykke på næste, fordi det er en standardindstilling. Bemærk, at hvis du er i gang med at lave det, der hedder en opgradering, skal du vælge en anden placering til din nye fil her, ellers så vil den overskrive din allerede eksisterende version. Men vi trykker blot her på næste, da det jo bare er en helt ny installation. Jeg vælger at køre videre på næste og næste, og trykker på installere. Herefter vil installationsfilen installere programmet nede i mappen Elmer Systems Single User i den undermappe, der hedder programmer. Bemærk også, at i selve den her mappe, der hedder Elmer Systems Single User, vil der dukke en ny ekstra mappe op, der hedder Elmer Systems Extra Software. Hvis du har behov for at installere noget ekstra sikkerhed eller backup-programmer, så vil man i denne mappe kunne finde en række ekstra programmer, man kan installere. I den mappe vil der også være et programmer til således at man kan udskrive pdf'er fra et hvilket som helst program inde i selve systemet. Nu er programmet lige ved at være færdiginstalleret. Vi venter blot til, at denne her grønne bar den er fyldt helt ud. Godt, så ser det ud til, at vi er ved at være færdige. Der. Jeg trykker blot på færdig, og herefter så dukker så en hjælpetekst frem omkring, hvordan selve installationen den foregår. I denne hjælpetekst her, som er i Word, der kan man læse igennem omkring de forskellige ting, man skal huske at gøre, når man skal starte programmet op allerførste gang. Bemærk, at mens jeg sidder og kører her, så starter Elmer Systems Single User rent faktisk op i baggrunden. Der går et lille øjeblik, så skulle Elmer Systems Single User gerne starte op. Det står også her, bemærk, at denne version har begrænset funktionalitet i forhold til den normale version af Elmer Systems. Heroppe for oven kan man også se, vent et øjeblik, og Elmer Systems skulle starte helt automatisk i baggrunden. Jeg gør lige det et øjeblik, at jeg lige prøver at minimere selve denne her side her. Og i baggrunden starter så Elmer Systems Single User op. Bemærk her, at ved den første besked fra Elmer Systems spørger den, om vi skal indtaste et account name og et password. Her er det vigtigt, at vi vælger guest account. Jeg trykker OK og fortsætter. Nu starter selve systemet op, og i det, at det er helt tomt, så er der lige nogle stamoplysninger, vi skal udfylde. Systemet skulle meget gerne automatisk komme ind på den her side, hvor vi så har mulighed for at indsætte et logo, hvis vi ønsker det. Bemærk, at det skal være 50 pixels i højden. Hvis der vi ikke har logoet parat lige nu, så betyder det ikke så meget, at vi senere kan indsætte det igen. Her indsætter jeg blot et demonavn, eller mit navn på firmaet. Demofirma. Trykker på pilen her, adressen, Demovej 223, postnummer 2670, trykker igen, kræve, trykker igen, land behøves vi ikke at udfylde, telefonnummer, og her der skal vi bemærke, at som der står oppe øverst her, at vi lige skal skrive telefon. Så jeg skriver telefon 43 69 31 69. Hvis vi ønsker at skrive faxen ind, så skal vi også huske lige at skrive fax foran. www-adressen demo.dk. Tryk videre. E-mailadressen, og det er så e-mailadressen ind til selve firmaet, den generelle, og det er typisk en, der hedder info. Det er altså ikke min personlige e-mailadresse, men e-mailadressen ind til selve firmaet. Swift-code, der har noget med bank at gøre. Kontonummeret, det er, hvis vi gerne vil have vores bankkonto ind, det kunne være meget rart. Bank, det er navnet på banken, det kan være Nordea eller Danske Bank, eller hvad man nu benytter sig af. CPR-nummer er faktisk det samme som firmaets CVR-nummer eller SE-nummer. Jeg udfylder det ikke. Apps eller Giro-nummer kan man også vælge at udfylde. IBAN-nummer er det internationale banknummer. Det kan man få oplyst fra sin
Det kan man få oplyst fra sin bank, hvilket kontonummer man har, når man skal lave en international overførsel til din konto. Kreditornummer, det er noget, man anvender, når man skal lave automatiske overførsler. Fornavn, her der kalder vi Hans. Efternavn, Elmer. Titel, sælger. E-mailadresse, det er så min personlige e-mailadresse. De oplysninger, her skriver vi så direkte nummer. Og så har vi det, der hedder administrator password. I det her tilfælde, der bruger jeg AAAA og trykker på næste. Bemærk, at det er altså et administrator password, og det har ikke noget med vores login password at gøre. Når jeg nu trykker videre herpå, kommer der nogle oplysninger frem. Og det er meget vigtigt, at vi lige skriver dem ned. Og det er, at vi nu har et bruger login-navn, der hedder HE, og et login password, der også hedder HE. Administrator password AA, det er faktisk noget, vi først skal bruges på et senere tidspunkt. Men det vigtige er altså her lige at bemærke, at vores login password, det er det samme som vores initialer faktisk, altså HE. Jeg trykker på OK. Det der sker nu, det er så, at selve programmet det bliver startet op, og det bliver konfigureret inde bagved, således at vores oplysninger omkring logo og vores firmanavn osv. bliver sat ind i selve systemet. Her skal vi faktisk starte op, ligesom om at vi kommer ind i systemet igen. Så her der skal vi altså bruge vores initialer og vores password. Og passwordet her, det var altså det samme som før, HE. Det var ikke vores administrator password, men vores almindelige login password. Så her der trykker jeg bare på OK. Og det der kan ske i nogle tilfælde, det er, at systemet ligesom ikke åbnes helt op endnu. Her har vi faktisk et tilfælde. Og det vi bare blot skal lige huske at gøre her, hvis det er et tilfælde, det er bare lige at trykke på start, og så igen bare trykke på OK. Så skulle systemet meget gerne starte op. Der går lige lidt tid, så bliver vores profil også oprettet ind i selve systemet, og de forskellige, og hele systemet skulle så åbne op, som vi gerne vil have dem. De første gang man starter op, kan der godt lige gå lidt tid. Så. Og nu har vi så fået startet selve systemet op her inde i. Der går lige et lille stykke tid, og så skulle systemet meget gerne lige indlæse nogle ekstra ting til os. Bemærk her, at vi som udgangspunkt kommer ind på en aktivitet og kan se, hvad det er, vi har opgaver inde. Dette system er jo helt tomt. Hvis det er, at vi lige vil se, hvordan vores oplysninger ser ud, så kan vi trykke ind her, f.eks. på tilbud, så kan vi se herover, at vores oplysninger, som vi tastede ind før, er demofirma, demovej osv. osv. Logo kan vi har vi ikke fået rettet til, men hvis det er, at vi så ønsker at ændre på alle de her grundindstillinger på et tidspunkt, så bemærker, når vi går tilbage her på aktiviteten, på ligesom vores hovedside, så har vi det, der hedder en administrator-knap. Inde på administrator-knappen er altså her, hvor vi skal bruge vores administrator password. I det her tilfælde er det AAAA. Og her der kan vi så gå ind og så se, der har vi så de forskellige oplysninger, som vi har tastet ind tidligere. Her der går vi så ind og kan rette til, hvis vi ønsker det, eller indsætte vores logo, således at det kommer ind på den rigtige måde. Der vil være en speciel video kun for, hvordan vi laver indstillingerne her i selve administrator-setupet. Når vi er færdige med at lave vores tilretninger, trykker vi lige her på tilbage og kan gå i gang med systemet. Så det var det, der var afslutningen på den lille video, som viser, hvordan man installerer Elmer System Single User software.